Jeg kunne godt lige starte med at sige, hvem I spiller, ja. Og hvem I er. Ja. Mads og Tobias. Det er rigtigt. Og vi er to gode venner. Ja. Som, hvem spiller I? Jeg spiller Tobias. Og jeg spiller Mads. Ja. Og vi er to gode venner, som møder to unge og søde piger på natklub. Og så har dem med tilbage til en af vores lejligheder. Det er din lejlighed, ja. Ej, det er din lejlighed. Det er også det, du har næste morgen. Ja, men det er jo sådan set min lejlighed, er det ikke det? Nej, det er hans lejlighed. Ja, præcis. Jeg har fået lov at bo der af Masses onkel, jo. Ja, altså hvis det er Masses onkel, der ejer boligkomplekset. Ja, og det er bare båden, der er min onkels. Ja. Okay, klar, jeg havde sådan en ejerfornemmelse der. Ja. Stenet. Jamen, det var... Mathi, fortæl lidt mere om det. Det var din karakter. Ja. Nå, ejerfornemmelsen. Ja. Jamen, jeg tror da helt klart, altså masserne lige lidt ældre end Tobias, og så tror jeg, at de, så er det Mads, der altid ligesom tager initiativet. Det gør han også i den første scene i filmen. Der er en lille scene forinden, hvor vi står op i baren og snakker, og så klip til, at vi kommer ind i billedet. Men i den lille improvisationsting, vi lavede op i baren, der var det helt også... Det var pissegod forresten. Ja. God scene. Ja. Og... Og der tror jeg ikke, altså det er sådan en masse, der ligesom siger, kom nu mand, nu gør vi det. Mm-hmm. Og jeg tror også, at de flere gange har lavet det move her, det legendarisk Mads Tobias move. Mm-hmm. Med at troppe op til to, måske ikke nødvendigvis yngre damer, jeg tror også, de har prøvet med nogle ældre. Absolut. De siger meget ældre. Meget ældre. For så ligesom at få dem med hjem. Og det kunne være fire, det kunne også bare være tre. Kvinder. Hvis jeg skulle sammenligne det med nogle af de der pigepar af de to, der tror jeg ville se mig selv mere som Maria-karakteren. Det er også, ja, helt altså som ja. Den mere uspekulerede person, som har nogle indre demons på en eller anden måde. Helt sikkert, ja. Men måske ikke så langt ud af skide. Ellers har han forstyr på det. Jeg tror, der er en bedre symbiose. Ja. De forstår hinanden bedre. Tobias. Altså Mads og Tobias. Ja. Tobias har noget, skulle have sagt også. Mm-hmm. Men han ser op til Mads. Det må man sige. Ja. Og forståeligt. Ja. Det, jeg synes, der var interessant også, det var, fordi det er jo mindre roller, og det ene, der er lidt færre scener at analysere og gå ind i og sige, okay, hvad kan vi tage herfra og gå ind og føre det ned over noget eller andet og konstruere. Så det, selvom at vi har lavet forarbejde og forhistorie til karakteren, så er det også begrænset, hvor meget der har ikke været en prøveforløb med vores karakterer. Vi har ikke kunne lære hinanden at kende. Så det, jeg oplevede, det var på set, at så blev der sagt rul, eller kameraet kører, og så kører, og selvom det var en prøve, så skete der noget i det, og han tænkte, nå, okay, det er sådan, han er, det er det, han kan. Og så var det, det var interessant, det var lidt grænseoverskridende også, men altså, så blev man nødt til at køre med det, fordi nu har vi optaget den scene, og der oplevede jeg noget, som jeg måske ikke kunne have tænkt mig til. Der var nogle masse ting, jeg kunne tænke mig til, men så er han måske lidt mere lalleglad, end jeg havde regnet med, eller så er han det ene eller det andet, og nu, så kan han ikke danse i den her, han er måske ikke den store danser. Eller, nej, men det er også det, der er mit... Og det, der er skønt, er, så tager man det videre, og så siger man, okay, nu har vi gjort det, så er det det. Ja, ja, men det er også det, der er det mest, det er en dejlig grænse, der skal overskrides. Når den er gjort, når man først har gjort det, så har du udviklet det ved menneskeligt og fagligt. Men det der med, at du improviserer en karakter, som vi et eller andet sted har gjort. Vi har selvfølgelig fundet en retningslinje, men og vi kalder ham for Mads og Tobias, men vi ved ikke rigtig så meget mere, end at nu prøver vi bare at eksperimentere og improvisere for at nå ham. Og så skal man lige pludselig stå og danse. Man skal sågar prøve at ikke knalde. Nej. Det tager ikke mig igen. Stor snæve på gulvet. Fyr. Som Mads, som man egentlig et eller andet sted ikke rigtig helt har fundet endnu. Man er, ja, det er man, altså... Det er det, der er grænseoverskridende. Normalt så kan man gemme sig lidt bag det, den konstruktion, som karakteren er, så man selv kender sig godt, og man selv har fundet ud af, hvem det er. Og i den her situation, når man står i situationen og bruger mange af sine egne erfaringer, sine egne tendenser, evner i situationen, og så lige pludselig skal man gøre nogle ting, som er grænseoverskridende. Der var noget om den første gang, som sådan et enkelt tema i filmen, at få taget sin møde om det der en pige, der var enormt gerne ville i den her film. Ja. Men det var meget sjovt, fordi der snakkede vi jo meget om, hvordan at din karakter så også, som skulle møde og hjælpe hende med det, ja, på en eller anden måde selv oplevede det for første gang igen, ikke? Jo, fordi i stedet for at spille den på den der, når han skal bare have sex, eller han ser også noget i hende, som man måske kan genkende fra sig selv, og det gør jeg også i virkeligheden, måske. Så han går ind og prøver at gøre den... Gør det til noget specielt med hende, og han vil lige så gerne have det, at det er en god oplevelse, som hun vil.
Og han bliver meget lige pludselig sådan, det her, det føles ikke helt rigtigt, er du sikker på det, det du vil? Fordi det er jo et meget, det er et meget skrøbeligt øjeblik, som man ikke rigtig kan få tilbage. Og det har vi jo alle sammen oplevet. At det så aldrig er fantastisk, det kan man ikke rigtig undgå, det altid vil være akavet. Det er jo så, det er jo så realiteten, men det ved man ikke i øjeblikket. Så der er noget rigtigt i det med, at det skal overstås? Ja, på en eller anden plan, ja. Sådan er det med dem, sådan er det med mange ting. Altså, sådan er det også med at lave en første film, hvor man improviserer eller et eller andet. Der er jo, altså, det er jo sådan en masse forskellige måder at være. Og opleve det omfugelige på. Men hvad tænker du, den indeholder? Eller jeg synes, den indeholder, jeg synes, dens force er, at jeg kan identificere mig med de hovedkarakterer, der er. Altså, der er Jonas karakteren, der er på sin egen måde, inde i sin egen skal og forsømt, men dealer med det på sådan en meget oprigtig og ærlig måde. Bare sådan, hvis du spørger mig, hvordan jeg har det, så får du det igen. Men han trækker sig rent fysisk ud af det hele. Meget interessant karakter. Så synes jeg, at Maria-karakteren, som er den her, hun har behov for at sætte sig selv frem for at blive set, fordi hun ikke selv er blevet set, er også en utrolig spændende karakter. Igen, de to kender man til, synes jeg. Så er der Laura-karakteren, som er den her dejlige opdragelse, men har brug for måske selv at udvikle sig og gøre det på en meget vigtig måde. Forråder en veninde. Og så Christine-karakteren, som er den, der bliver forrådt, og som ligesom får en eller anden form for vrede og had og sorg. Altså jeg så bare, altså du ved, det der er interessant for mig, det er, at jeg elsker film, hvor det er, der ikke er, det er ikke sort på hvidt. Mm. Der er altid nuancer. Det vil sige på den måde, at jeg holder ikke med en karakter og tænker, hun er ond, eller jeg kan godt lide det med, at jeg føler for dem alle. Og det er det, som jeg synes, at vi også gør i livet. Altså der er ikke nogen, der ligesom, jamen, der er altid en grund til, at folk er syge, eller ked af det, eller er vrede, eller har et temperament, eller hvad ved jeg, det kan være hvad som helst. Og det synes jeg, at den her film portrætterer rigtig, rigtig fint med de forskellige karakterer. Og det synes jeg er filmens force. Mm-hmm. Og jeg synes, den er fuldstændig ærlig, og den er, det er på mange måder en gave til unge mennesker i dag. Mm-hmm. Og det er sjældent, der kommer en film, der sådan taler til dem på den måde. Det synes jeg er rigtig, rigtig, rigtig fedt. Og det er jeg glad for, at man deler af. Prøv at opremse, hvad er nogle temaer der i den? Du sagde lige noget med, eller hvis du vil sige det igen, noget med... Der er noget coming of age, noget ungdom, noget svigt, noget venskab, seksualitet. Det at være datter er der også, og have forældre. Rebelskhed. Det der med at vokse fra hinanden, altså vi har alle sammen, jeg tror, en ven, man har haft, og på et tidspunkt, så vokser du altså i forskellige retninger. Og jeg har selv venner, hvor vi vokser i hver vores retning. Og der er nogle af os, der vokser sammen igen, og der er nogle af os, der ikke vokser sammen igen. Og det er som det er, og det er hårdt at skulle let go, altså. Men det er der meget af, synes jeg. Den rammer rigtig meget. Der er en rigtig fin scene, hvor Laura står og siger, prøv at høre, du ringer til mig konstant, du skriver til mig konstant, du ringer på mit dør konstant, du er alle steder, hvor jeg er. Jeg har brug for pusterum, jeg har også brug for at lære andre mennesker igen på et tidspunkt. Og der kan man jo godt se sig selv være i Laura sted, hvor man måske ikke får sagt fra i tide. Og så pludser det op, og til sidst så bliver det bare for klaustrofobisk, og så bliver man nødt til ligesom at sige, cut it. Jeg vil ikke se dig nu. Mm-hmm. Så kommer man til at sige det på en helt forkert måde. Det kender vi alle sammen. Vores diskussioner med en kæreste eller en god ven, eller altså, ting man ikke får sagt fra i tide, det hober sig op, og til sidst så kan man ikke, så kommer det bare ud helt forkert. Mm-hmm. Men det er en rigtig, rigtig svær balance, den der, fordi det er veninder i sådan en alder. Hvordan fanden siger man lige, jeg kunne godt tænke mig måske også bare lige at få lidt tid med min anden gode veninde, eller uden dig, eller vi tager lige på en sommerhustur. Jalousi er også, det kan vi ikke længe om. Der er masser af jalousi også, jo.